Hej, jeg hedder Lars, og jeg er kokkefaglærer hernede på Hotel- og Restaurantskolen. I Vejle i dag skal vi arbejde med kylling. Så en lille kylling her, når den bliver født, så vejer den 34 gram. Efter 56 dage, der vejer den 2 kilo. Slagtevægt 1,2 kilo. Og i dag skal vi lige kigge på, hvordan vi kan skære den her ud. Og kvalitetskendetegn. Kvalitetskendetegnene på alle vores fjerkræ, også på vores kylling her, det er, at den skal have et godt bryst. De her bryster, der er på kyllingen her, de skal være store og spændstige, fordi det er jo her, kødet det sidder. Derudover så skal den have en kødfyldt lår, overlår, underlår, det som amerikanerne kalder drumsticks, sidder her. Og så har den vinger, de sidder der. Og sådan kan man gøre med den. Og det vi så ellers gør, det er store fyldige bryster og store fyldige lår. Så må der ikke være brud på knoglerne, på vingerne, på lårene, nogen som helst steder, der må ikke være brud på. Så må der ikke være... Den må ikke være revnet i skinnen, altså skinnen må ikke være flået i stykker, fordi så har den måske fået en rigtig uheldig behandling på slagteriet. Når man slagter de her kyllinger her, så kommer de ind på slagteriet, så bliver de hængt op i bagbenene, og der kører de levende, sådan her, hængende med hovedet nedad, hovedet hænger her, så kører de ned i vand, i vandet der er det strøm, og når de får det her strøm her, så bliver de bevidstløse. Når de så kommer op af vandet igen, så kører de igennem sådan nogle store klinger, som tager hovedet af dem, og så forbløder de, og så dør de. Så bliver de flået, og de bliver vasket, og de bliver renset. Og så kommer de rigtig, rigtig mange gange hjem i sådan nogle poser som dem her. Og det er sådan set meget godt. Det her det er en konventionel kylling fra et slagteri. Og det man lige skal være opmærksom på, det er inde i her, der kan godt sidde nogle nyrer, nogle blodrester. Og så tager man simpelthen hånden ind her. Og så især ned mod ryggen. Det her det er ryggen på kyllingen. Ned mod ryggen her, der graver man hårdt ned med fingrene. Det kan godt gøre en lille smule ondt, især hvis den er meget kold. Og det her, det er leverrester, og det er nyrerrester, og så er det blodrester. Og dem tager man lige ud, og så skyller man den rigtig godt. Det har jeg gjort, eller det havde jeg næsten. Så den er helt ren, fin herinde i. Så det man kan gøre, det er, at der sidder sådan noget flommefedt her. Det her flommefedt, det kan man lige rykke af. Og så kan man smelte det, og så kan man faktisk stege i det. Og så ser den sådan her ud. Vi kigger lige efter en gang mere for revner. Det er der ikke. Så kigger vi efter, fordi vi kalder skægstubbe eller fjer. Sidder der nogle stubbe rundt omkring? Er der noget? Det er det hernede på gumpen hernede, der sidder faktisk nogle fjerstubbe hernede, og de fjer her, de skal trækkes af, hvis vi skal bruge den. Gumpen her, den bruger man altså ikke til ret meget, så jeg tror faktisk hellere, jeg vil skære den af. Godt, så har vi den her, og så skal vi have den skåret op. Det man gør først, det er, at man skærer vingen af, den yderste vingespids, den der, den tager man af her. Og her tager man den der, jeg lægger den her, så vi bedre kan se det. Skærer vingen af her, og I kan faktisk se, hvor de to knogler, de mødes, der er en hel masse brusk, der er sådan et, hvad hedder det? Det er sådan et led, der er sådan et led. Man skal direkte ned i ledet der, så har man den her. Så kunne man godt tage kniven, lægge den direkte op her. På den her, der går der et brystben. Så sætter man kniven op på brystbenet der, så slår man den ned der. Så slår man den ned, skærer igennem, og så trækker man ud, og så har man en halv kylling. Det er den nemme måde at gøre det på. Det skal vi ikke gøre. Vi skal prøve at gøre det lidt mere svært. Vi skal simpelthen have alle delene skilt ad. Så vi starter med låret her. I holder låret op på den her måde her. Og I kan se, når jeg holder låret op, så kan I se, at skinnen det deler sig her. Så sætter vi kniven ind der. Skærer igennem skinnen. Og helt om i ryggen. Jeg skærer helt om i ryggen her. Der sidder sådan et lille stykke kød her. Det skal vi se, om I godt kan få med. Helt om i ryggen skærer vi. Når vi har den her, så tager vi ved låret. Så brækker vi det. Så knækker den her ind i. Det knækker ind i den knogle, der går fra kroppen og så ud i låret. Og man kan faktisk se, at det her, at der er der, lige nok de der, der har vi det her led her imellem brusk og knogle. Sætter vi den ned der, lukker den sammen og skærer ind imod kroppen. Og så har vi her et kyllingelår. Så. Det ligger der. Den tager vi lige og lader ligge sådan her i første gang. Vi prøver lige igen. Vender den op. Løfter den op. Skærer ind her. Ned langs med ryggen. Dertil. Skal jeg igennem her, og så tager vi lige og knækker den. Sådan. Jeg kan se, så stikker benet op der. Der hvor benet stikker op, der ligger den ind imod kroppen, og skærer ind imod kroppen. Der. Og så har jeg et lår mere. Så. Så ligger den her, så skal vi have delt brystet. Og om I kan se her, så går brystbenet op der. Så det vi gør, det er, at vi tager kniven og lægger kniven direkte på brystbenet, fordi så falder kniven selv ned til en af siderne. Og her, nu kan jeg mærke, at jeg har ramt brystbenet ved siden af brystbenet og helt ned på skroget. Når jeg har den der, så vender jeg den rundt, og så bruger jeg det her stykke her, kniven her,
Og så ganske forsigtigt, så kører jeg hele vejen ud. Hele vejen ud langs med det her. Jeg kan godt lige prøve at vente den om, så jeg kan prøve at se det her. Jeg kan også prøve at stille mig herovre. Hele vejen langs med her. Sådan der. Når jeg så er her, jeg kan se den knogle, der sidder dernede. Den går ind i skrovet, ind i det der huleled, der sidder der. Jeg tager den der, lægger kniven ned her, og skærer igennem. Så. Så lægger vi lige det her godt på plads igen, og så har jeg simpelthen det flotteste bryst. Jeg går igen på den anden side og tager den her ned langs med brystbenet. Så er det det yderste af kniven hele vejen ned. Og det er simpelthen med at få så meget kød med ud på brystet, for der er ikke noget. Der er ikke nogen grund til, at der skal sidde kød på skrovet her. Det bliver bare brugt til fong. Så, lad os lige tage den her først. Her har vi skrovet. Det bruger vi til at koge fong på. Brug det rigtig godt af sammen med nogle gulerødder, noget selleri og nogle portoppe og peberkorn og lidt salt. Kom det i en gryde, og så koger på det. I cirka en time siden, så får jeg simpelthen den bedste fiskeform. Fiskeform? Kyllingeform? Kyllingeform. Her har vi brystet. Det ser sådan her ud. Og så har butikkerne opfundet noget, der er rigtig, rigtig smart. De har opfundet noget, der hedder en enderfilet. Og enderfileten, den piller de af, og så sælger de for sig selv til meget dyrere priser, end det her kyllingebryst egentlig er beregnet til. Og det er simpelthen så smart, fordi man gør bare sådan her. Og så tager man ved der, og så trækker man, og så har man inderfiléen. Så før i tiden, der var inderfiléen bare et stykke af brystet. Og nu sætter man det separat som sådan nogle små. Der er også nogle af dem, der kalder det for kyllingemørbrad. Det er også noget værre at prøve. Men i hvert fald, så er de mega nemmere at have med at gøre, hvis man lige dypper dem i, vender dem i mel, og så i æg, og så i rasp, og så panerer dem. Og så kalder dem kyllingenugget, så er de noget bedre end dem, I kan få på McDonald's. Mine piger, de elsker det mere. Paneret og stegt. Godt, så har vi brystet her. Og brystet, det kan vi selvfølgelig også lige skære vingen af. Den har vi her. Den ser sådan der ud. Vi kan også dele den i to. Så har vi den her. Der har vi vingen. Der har vi den her gode en, hvor der ser rigtig, rigtig meget kød på. Og så har vi den her, der er mega sjov, fordi der går faktisk to ben igennem. Ben der, ben der. Så når den er stik, så kan man lige trække benene ud her. Så det er mega lækkert. Det fortæller jeg lige lidt om senere. Så har vi brystet her. Det sonerer vi lige. Vi tjekker lige, om der er nogle ting, der skal skæres af. Der er lidt fnollefedt der, og så er der lidt for meget fedt her. Og der er lidt fedt der. Og ellers så ser den faktisk rigtig, rigtig flot ud. Så enten så bruger vi vores bryst sådan her, eller så bruger vi vores bryst med vinge på. Som det er sådan her. Godt. Så kommer vi til låret. Låret, det har vi her. Ja. Hvilken vej? Låret, det har vi her. Bagsiden. Forsiden. Den skal vi have delt. Og man kan faktisk se, hvor den skal deles henad, fordi ligesom der er sådan en streg over der. Jeg ved ikke, om I kan se det. De kan se det meget bedre, hvis vi vender den om. I kan også se den her kylling her. Den her. Man kan se, der er sådan nogle blodudtræk på den her kylling her. Det vil simpelthen sige, at den er blevet klemt. Og så trækker blodet ud her. Det er lidt synd. Det er lidt træls. Og det er kun i den ene side. Man kan faktisk se her. På den her, der er der slet ikke noget. Så det vil sige, det her det er sådan et af de her kvalitetskendetegn, der siger, jamen den her, den er måske lige blevet klemt lidt under transporten, eller så. Altså man kan lige mærke efter her, om benet det er brækket. Det er det ikke. Men sådan her skal den ikke se ud. Den skal ikke være så blodrød indeni. Vi tager den anden her. Stakkels lille kylling. Vi tager den anden her. Kan I se det? Du. Der kan I se her. Hvis jeg viser det, så I kan se her, kan I se den hvide hende, der ligger der? Den løber ind den vej der, og det er der, vi skal skære. Hvis I gør det, at I lægger den ned, så er det her, det danner sådan et V. Så er det lige nøjagtigt i det V her, man skal skære op. Så det prøver vi. Jeg lægger den ned, så finder jeg det V, det ligger der. I kan faktisk, hvis I trækker der, skinner lidt tilbage, så kan I mærke der, at lige nøjagtigt der, lige nøjagtigt her, midt i den hvide streg, der forbindes de to knogler igennem brusklædet. Så derfor tager jeg kniven, sætter den ned der, sigter imod V'et her, kører lige så stille igennem her. Så kan jeg skære det her igennem uden overhovedet at ramme knoglen, men jeg har kun kørt ned i brusket. Sådan. Godt. Så har vi den her drumstick.
Den tager vi lige og så en lille smule. Så. Der. Drumstick. Og overlov. Sådan. Ser et overlov. Godt. Så var det det. Så tager vi lige en lynhurtig gennemgang af, hvad vi bruger det her til. Det her, det var kyllingeskroget. Vi bruner det af sammen med nogle urter ind i ovnen, og så koger vi suppe på det. Så har vi vores kyllingebryst. Det er det her. Og I kan godt forestille jer, at når en kylling den kommer gående, så går den på sine ben. Det vil sige, at det er dem her, der bliver brugt allermest. Så det her musklerne, de sidder. Nu er kyllingen jo ikke ret gammel, så den er ikke ret sej. Det var en anden, hvis det her det var en høne. Høner bliver jo kun brugt til supper og tager et letfyld og sådan noget. Dem kan vi ikke bruge til at stege på panden, fordi de er for gamle og de er for seje, fordi de har levet så længe og lagt så mange æg. Men dem her, 56 dage gamle, de er meget sart og meget, meget fine i kødet. Så vi skal virkelig passe på, når vi tilbereder det. Sådan et bryst som det her, uden noget som helst, der bliver brunet af på panden, skal have ca. 8-12 minutter i ovnen. Så er det mørt og det er saftigt. Det må ikke få ret meget mere, fordi så bliver det simpelthen tørt. Der er ikke noget værre i den her verden end tør kylling. Så brun den her af, grill den, læg ost på, gratinere den, pind bacon rundt omkring, kom serrano-skinke på, skær en lomme, fyld den, steg den af, og så ind i ovnen med den i 8 minutter. Til en kernetemperatur på 70 grader. Så, og ikke mere, og hvis I vil holde den under, okay, der er det der med salmonella i Danmark, og salmonella og kyllinger og høns og sådan noget. Vi har så strikse forhold i forhold til salmonella, at vi kan garantere salmonella-fri kylling i Danmark. Så derfor er der heller ikke nogen, der siger, at kylling skal gennemsteges. Men der er heller ikke nogen, der kan lide en kylling, der er rå indvendig. Altså der er ikke nogen, der går ind på en restaurant og så beder om at få en kyllingebryst medium stegt. Det skal lige nøjagtigt være færdigt stegt, og det er det omkring 65-70 grader. Kommer I ret meget over 70 grader, så har I fuldstændig ødelagt det. Så bliver det fuldstændig tørt. Så det er ligegyldigt, hvad jeg siger. Det kommer an på, hvordan I steger det, og jeres ovn, hvor varm den er. Så den eneste måde, vi kan kontrollere på, om det er stegt færdigt, eller stegt nok, eller stegt for meget, det er med et stegetermometer. Bum. Sådan. Det var brystet. Pas nu på det, fordi det er meget, meget sart. Men start med en hård varme, altså start med virkelig at få karamelliseret proteinstofferne, sådan at vi får noget smag, og det her skin her, det bliver sprødt. Et lille tip. Godt, så går vi videre til vingerne. Det er jo dem her. Hvis man nogensinde har taget de her vinger her, så lagt dem i ren soja i 12 timer eller 24 timer, og så bare sat dem ind i ovnen og stegt dem, så vil man aldrig lave andet. Man kan gøre det med barbecue også, og man kan gøre det med shiraz og al østerssovs og alt muligt. Totalt vildt lækkert. Suveræn yndlingsting på en kylling. Men det her det er også et lille stykke af, hvad hedder det, af musklen, og man kan næsten se det her. Prøv at se, hvor hård en muskel der er, og nu er det jo lille dyr, så hård er den så heller ikke. Men derfor skal der altså alligevel en halv time, 40 minutter, 20, det kommer an på, hvor varm jeres ovn er. Tilbringningstid på den her. Lidt længere tid end brystet. Men det kan jo bruges til alt, men det skal lige marineres først, så bliver det rigtig lækkert. Den her, den har vi snakket om, det var den lille inderfilet. Og den er rigtig god i sortere. For eksempel tage dem her, og så stege dem af, så de bliver rigtig flot stegt, og lægge dem til siden. Stege en masse grøntsager af, koge det ned med fløde, kom dem her tilbage igen, så har I simpelthen den lækreste kyllingefrikassé. I kan marinere dem her i nøjagtige alle de her asiatiske saucer, som vi havde før, eller lave det til barbecue. I kan panere det. Og så er de her faktisk også rigtig gode til at lave en årlig dej, eller en beignetdej. En årlig dej, det er sådan en dej med øl i, og piske æggehvider, der er vendt i, og så døber man lige så stille og lægger ned i frityren, så har I indbagt kylling, ligesom I får nede på Kina-restauranten. Pas på den her, fordi hvis der er noget, der er meget, meget mørt, og hvis der er noget, der er meget sart, så er det jo den her. Der kan brystet, det kan godt se forskellen, den kan tåle lidt mere, end den her, den kan. Den her, den kan bare lynsteges. Halvandet minut på hver side, så er den færdig. Godt. Så er der vingespidserne her. Den bruger vi ikke til noget. Dem sætter vi over til fiskefongen, nu sagde jeg det igen. Til kyllingefongen, der. Godt. Så har vi over- og underlår tilbage. Og her kan I godt se det. Det er det sejeste stykke, vi har på kyllingen. I kan se, hvor kødfyldt den er her, og hvor hård den er i kødet, og ligeledes her. Men derfor er det faktisk også det mest smagfulde kød, der er på kyllingen. Det smager af meget mere, end det her det gør.
Det her, det er sart og nemt, og det her, det skal altså have lidt længere, men det er meget mere smagsfuldt. Det her, det er muskulatur, og det skal nedbrydes ved 100 grader, så vi kan spise det. Og så skal vi sørge for at få den her afbrugning, den her stegeskorpe her, der hvor vi brænder proteinstoffer og sukker. Godt! Det her, det skal have lidt længere stegetid. Der er lidt længere tilbringningstid på den her. Her er vi op på omkring en halv times tid, 40 minutter, alt efter jeres ovn og hvordan måde I steger den på. Det her, det kan jo også, det kan laves, det hele kan laves på samme måde. Vi skal bare hen og så sige, okay, dem her, de er lidt længere tid i ovnen med noget lækkert ovenpå. 200 grader, 180-200 grader i en 30-40 minutter. Eller så skal de brunes af i en gryde, overhældes med rødvin og ligger simmer dernede, eller sammen med noget af vores kyllingepong og en masse urter og ligger simmer. Urterne tages op, og væsken den jævne, så kyllingerne tilbage, så har I jo den lækkerste kylling i rødvin. Som hvis vi havde brugt en hanevildhed, coq au vin på fransk. Godt! Så er der også rigtig mange, de udbener det. Og det er faktisk også nemt. Der tager man en kniv og skærer rundt om her. Og der er det altså noget nemmere på kalkuner og på større fugledyr. Man har den her, så trækker man den her tilbage. Og det bliver man bare ved med hele vejen rundt. Sådan. Der kan man simpelthen tage kødet her. Har I knoglen. Og så kan man vende den her ud igen. Og så har I et lår her, uden ben i. Og det lille lår her, det kunne vi så fylde med noget fars. Og så kunne vi lukke det sammen igen. Og så binde det med en snor, og så stege det. Og når vi så skar det over, så har vi sådan en kyllingelomme her med noget fars indeni. Det kunne vi også gøre. Mange de tager faktisk også det her overlår, og det er super nemt. De lægger det ned her. Nu spænder jeg det lidt ud her, fordi jeg kan lægge det på spæk. Der. Sætter kniven ind bagved her. Kører stille og roligt. Ej, det er altså nemmere, hvis jeg lige lægger det ned. Ind her. Ind der. Trækker benet op her. Kan I se det? Og så kører man lige så stille ned langs med benet. Trækker det med kniven. Sådan. Så har jeg også benet af den. Og så har jeg også et rigtig flot stykke kød her. Nu uden ben, vikle det rundt om et eller andet, binde det sammen, eller bare bruge det som det er. Yes. I rigtig mange asiatiske retter, hvis I får kylling i karry eller kylling i sur sød sauce og sådan noget, så er det altså overlåret her, de bruger, fordi der er en lille smule fedt på, og det giver rigtig meget smag, og så kan det også holde til at blive varmt op længere og hårdere. Godt! Nu skal jeg og mine elever hen og arbejde med kylling. Jeg ved ikke, hvad jeg har glemt at fortælle jer. Der skal nok være et eller andet, men så kan det være Maria, hun kan fortælle jer det. Tak for det. Og god fornøjelse med jeres eksamen. Og her ligger så de færdige stykker. Her kan I se skrovet, bryst med vinge, lort, som jeg har udbenet, bryst uden vinge, overlort, som jeg har udbenet. Der ligger den der inderfilet, knoglerne, vingen og til sidst vores helt store lår med både overlår og underlår. Det var det. Vi skal hen og arbejde. Tak fordi I så med. Tak.